God dag og velkommen til min video, hvor jeg vil vælge at lave en squad builder. Jeg har valgt så formationen 4-4-1. På mål tager vi Howard, på grund af at han er en god målmand af Unrare. Jeg har købt ham for 550 coins. Faktisk en fantastisk målmand. Han er 83 i redning, 77 i håndtering, 77 skud, 83 reflekser, 50 hastighed og 80 position. På centerback har vi Williams, som er en god centerback. Meget, god. Jeg har købt dem på 450 coins, og det synes jeg er et godt køb. Han er 67 hurtighed, 40 afslutninger, 63 aflevering, 60 dribling, 80 forsvar og 82 hovedstød. I spillet synes jeg han virker 72 i pace. Så har vi Distin på den anden centerback. Han er også en fantastisk forsvarsspiller. Solid er de begge to, synes jeg. Jeg har købt ham for 400 coins, og det synes jeg er et rigtig godt køb. På grund af at han er både hurtig, og han er faktisk rimelig god i hovedstød i forhold til kun at være 78. Han er 73 i pace, 37 afslutninger, 58 aflevering, 56 dribling, 78 forsvar og 78 hovedstød. Og jeg synes bare det er et godt køb for 400 coins. Højre bak, der har vi Debussy. Fantastisk højre bak. Altså det er helt vildt. Jeg har købt ham for 700, men det er på grund af hans skift til Arsenal lige nu. Jeg er sikker på om et par uger, der kan I få ham billigere. Han er 78 pace, 65 afslutninger, 76 aflevering, 74 dribling, 76 forsvar og 74 hovedstød. Fantastisk. Han er god, synes jeg. Selv mod de hurtige. På venstre har vi Samson. Han er faktisk rimelig god. Købte ham for, jeg tror det var, 700 coins. Han er faktisk rimelig hurtig og okay hovedstød. Han er 81 pace, 58 afslutning, 74 aflevering, 75 dribling, 73 forsvar og 71 hovedstød. Altså i en 1 mod 1 situation er han faktisk rimelig god i hovedstød. På venstre midt har vi Sinclair, som er total pace. Købt ham for 600 coins. Han er 4-stjernet finder og 60-stjernet svag fod. Det er rigtig godt. Også i spillet er hans skud faktisk rimelig godt. Han har 88 pace, 69 afslutninger, 61 afleveringer, 82 dribling, 42 forsvar og 53 hovedstød. Han er faktisk også rimelig god. På center midt her, der har vi Fernandinho. Han er faktisk også rimelig god. Jeg købte ham for 800 coins, og det synes jeg er et rigtig godt køb. Han er en fantastisk center midt, og han har både pace, skud, dribling og det hele. 83 pace, 76 afslutninger, 83 aflevering, 81 dribling, 70 forsvar og 54 hovedstød. Fantastisk, synes jeg. På center midt, der har vi Ramsey. Han er ikke så hurtig, men han har et godt skud. Og jeg købte ham for 450 coins, og han er 71 hurtighed, 76 afslutninger, 81 aflevering, 81 dribling, 72 forsvar og 62 hovedstød. God. Mirallas, han er helt klart et køb, som er værd. Det er, han er bare rigtig god. Hvor vi skal? Jo, sådan der. Han er
købte ham for 600 coins. 88 hurtighed, 75 afslutninger, 79 dribling, 85 dribling. Og nu glemte jeg at læse det. Fuck det. En Sokbjerg. 700 coins har jeg købt ham for. Den er også rigtig god. 86 pace, 73 afslutninger, 69 aflevering, 84 dribling. Hvorfor fuck gør jeg det så hurtigt? Jeg fucker ikke det. Nå, kun det. Købte ham for 700 coins, og han har pace, 88 hurtighed, 73 skud, 58 aflevering, 78 dribling, 48 forsvar og 76 hovedstød. Det her var min unrare Barclays Premier League squad. Håber I kan lide det, og det er fantastisk et beast team. Ja. Tak fordi I gad at se med, og smid lige et like og et subscribe, for jeg laver flere videoer. Tusind tak, hej.